sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave pisse nice. Nu går jeg op i min seng, og så hopper jeg over på den anden side af den anden seng. Det er pisse nice. Så gør vi det. Ui, så gør vi det en gang til. Det er pisse nice.